Hej. Jeg er lige hoppet på, fordi jeg mega gerne lige vil vise jer de her bukser fra Global Funk. De er altså i forskellige farver inde på shoppen. I army, i grå, i sådan lidt mere lys grøn og i en noget mere kras grøn her og i en sort. De er så behagelige at være i. Der er elastik her, den her knap, det er en snydeknap, der er også snydelynlås. Så det er jo bare sådan, at man lige hopper i med det her elastikstykke heroppe. Så er der lommer her, og der er lommer her på siden. Super moderne nu her jo. Så er der en indsnøring hernede ved anklen. Man kan også lade den stå mere vid, hvis man er mere til det. Det kan man selv bestemme. Jeg er i størrelse small her, og de passer rigtig, rigtig fint. De er jo sådan loose og lækre. Vildt lækre at være i. Ja, for Global Funk.